Okay, velkommen til dagens mere dagens ingenting. Ja, det er derude i sneen, som I kan se. Det er pissekoldt. Ja, så jeg prøver lige at lave sådan noget ting her, der. Så I kan lige se mit kast. Jeg skal lige lave en snebold. Jeg ville ikke få med kast. Det var dog helt sindssygt. Nå, jeg prøver lige at sætte den op her, så jeg kan kaste. Så kan vi op. Us. Jeg håber, I kan se de der skraldespil derovre. Sådan der. De der. Dem prøver vi i hvert fald at kaste. Skjul den der. Det var dog helt sindssygt. Hvordan? Okay. Jeg skal lukke den her. Det her er gode stik. Det her er gode stik. Jeg kalder det for non-stick. Det er lidt skørt. Okay, nu er klokken 6, cirka. Vi om den der chat, så det blev lidt over sindssygt. Jeg vil nok sige, at det her, det er sindssygt. Altså, det her gør. Du kan ikke engang se, hvor fanden du går henne. Der er jo sådan lidt sne. Så det er jo helt fattigt. Prøv at se. Altså, jeg kan ikke engang bevæge mine ben her. Det var dog helt sindssygt. Så. Prøv at se. Så vil I se. Det er faktisk hårdt, det her. Det er jo helt vildt. Men prøv at kigge, hvor dybt der er. Er I klar? I kan virkelig bare sidde der. Altså, det er jo helt sindssygt, hvor dybt der er. Det er helt sindssygt. Der er også skide dybt. Det er helt sindssygt. Nå, vi ses. Lille vlog-agtig. Ses.